Ikke tage lidt begge sin. Nej. Ikke tage dem begge. Holy shit, halvdrenge. Tag dem der, Anders, tag dem der. Der ligger der. Der er nogen derop. Jeg ramte en. Jonas, så du det? Åh, jeg håber Jonas så det der. Fuck, man. Jeg ramte en. De er gode, der er for sød, drenge.